Der har du forskellen på, når det er Pusic, der spiller, og så fandt byeren det der. Blandt andet Pusic har sin helt... Domisi. Den ser helt med den der. Det kører videre spil. Fordelsregler 1-1. Kommer der. Domisi endnu en gang som ham, der lige kommer ind og redder den fra Brøndby. Situationen hos Nordsjælland. Og det forstår man jo godt. Jo, men de har haft godt fat i en periode her. De skal bare fortsætte. Men til Liga, det glemmer det. Heroisk forsvarsaktion af Dumic. Med 3 minutter. Det er langsomt, men ikke at slige. Er umiddelbart, men altså Ormadal, det er en højre kant. Go. Første vi har hørt er, at det skulle være i stedet for Thomas Kahlenberg. Kasper Kusk, som har fået gang i målscoring igen efter en lang måltørkeperiode. Ørnskov. Det er et godt spil. Glimrende nordsjællandsk spil. Så kommer der flere folk med i feltet, blandt dem Søren Christensen og Uffe Bæk. Kim Obæk. Kommer Ticinovic med. Indlæg ind mod Søren. Og nu skal du Anders Christiansen, var det. Og så Petri. Blokeres for. Ja, godt sparket af Petri. Rigtig godt sparket. Godt taget ned. Hurtig aftræk. Derovre. Kan godt blive farlig. Jeppe Andersen videre til Bakenka. Der er ikke rigtig noget slutprodukt for Bakenka i dag. Dumic takler den. Dumic